ved at kalde det der dropship ind. Jeg kan høre nogen, der er i fight eller andet sted nær. Så går i stykker eller blive skadet, og så kan man løbe op og reparere det. Which makes sense. På IVAC, så tog jeg selvfølgelig lige potshots på en gut, der var langt væk. Så dukker der en anden op. Nå, du kom ud. Nej. Han løb op til den der IVAC, blokkede mig. Nå, okay. Ja, det er altså, hvis du bare vil logge af, så er det også fint nok. Fordi nu er jeg... nu er jeg i en storm. Nu er der helt mørkt, og lyden slår ned omkring mig, og jeg kan ikke se en skid. Jeg troede, at bare det regnede lidt og blæste lidt, så var det en storm. Nej, det er en rigtig stormstorm. Fuck mig. Storm interference. Jeg tror, jeg løber op til...